Alfred, har du lyst til at spille en 20'er på, hvem der vinder? Jeg er ikke typen, der videre. Ej, kom nu. Det er bare en 20'er. Men så også kun en 20. Okay. Yes! Ja, yes. Ja, det snitter. Ja, det gør du. Tag dine penge. It's all about money. Word to your mama. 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 Some take time, others straight devour. Godmorgen. Hvad så? Hvad så? Væk med i går. Ja, tak for det, mand. Er det en ny jagt, du har fået der, eller hvad? Ja, altså, jeg er jo hjemme og spille lidt, ja. Hvad med flere penge? Så du har rigtig fået smag for at vinde penge? Ja, det er fedt, det er fedt. Skal du så med i aften ud og spille nogle rigtige penge? Hvad mener du det? Jeg kender nogle gutter, der sidder og spiller nede i en kælder, hvor jeg dealer. Hvis du har 4.000, så kan du komme med i aften. Jo, det kan jeg godt skaffe ham, tror jeg. Sådan der. Lad os gøre det. Det skal jeg. Er du klar til i aften? Ja, er det store penge, vi spiller om, eller hvad? Ja, det er de helt store. Så er det nogle fine fyre, eller er det bare... Ja, det er de. Altså, hvad, er det lovligt? Hvis politiet ikke finder ud af det. Hvad fanden er det her? Det er ham der fra min skole, jeg har fortalt om. Er han cool nok? Han er mega cool. Okay. Kan jeg se nogle penge? Den er 4.000. Ja. Det hele er der. Fint nok. Sæt dig. Every step I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. All I wanna do is say you're my name. All I wanna do is say you're my name. All I wanna do is Vil du have et kort med? ...21. Vil du også gerne have et kort med? Et kort til. Fuck. Okay, Knæk. Nu skal du høre en gang her. Jeg synes, du er modig. Men jeg synes også, du er pissehamrende dum, at du møder op her. Uden nosserne til at gennemføre det. Så nu skal du høre her. Nu får du en chance for at slippe fra herfra. Med lyd i behold. Måske lidt ekstra til. Jeg er klar på et vedmål. En gang russisk roulette. Mine regler. Så nu skal du høre godt efter, hvad der kommer til at ske. I den pistol er der 3 patroner i en 6-løber. Det vil sige, at der er en 50-50 chance for, at du kan slippe frem, livet behold og en god chat penge. Og hvis ikke, godt spil. Et sidste gamble.